Goddag og velkommen til programmet Gæster i studiet. Vores gæst i dag bor til daglig i San Diego i Californien, ikke så langt fra Mexikos grænse. Fra midten af 50'erne og til 1973, der var han kendt som en af Danmarks allerbedste sangere. Han var nemlig medleverandør af det ene hit efter det andet, og det var han, fordi han var med i legendariske Four Jacks. Og der er en masse sange fra dengang, der stadigvæk lever. Vi kan tage Æselsangen, vi kan tage Åh Maria er vel hjem, vi kan tage Mandalay og en hel masse flere. Men nu synes jeg, at tiden er inde til at byde manden, der var med i det, velkommen. Rigtig hjertelig velkommen, Poul Rudi. Tak. Dejligt at have dig her i Danmark. Her er ikke slet så varmt, som der, hvor du kom fra. Nej, der er noget forskel der, men jeg var forberedt på det. Så jeg bragte noget vind, så med mig. Men først så skulle du høre en stump fra dengang. Åh oh, ja. Søndag midt i våren drog soldaten ud. Han rejste med sår fra sin unge brud. Han måtte afsted på deres bryllupsdag for at tjene sin konge, sit land og sit flag. Åh, Maria, vær hjem til dag. Åh, Maria, vær hjem til dag. Jeg savner det her, we may see ya. Åh, Maria, vær hjem. Marie sidder hjemme og venter på brev. Det kommer, og hun læser de ord, han skrev. Det bringer minder. Ja, det gør. Ja. Hvad du kommer til at tænke på, når du hører den her, Poul Rudi? Ja, først og fremmest, så kan jeg naturligvis ikke være at tænke på, at det var den største succes, vi nogensinde lavede. Den solgte 150.000 kopier, og dengang det var meget. Det er noget, der svarer til... sammenlignet med amerikansk standard, det er noget med 6 guldplader, og det er sådan er ikke. Men naturligvis også det kammeratskab, som vi havde, de 4 gutter, som rejste over hele landet i omtrent 10 år på alle de støvede landeveje, og vi begyndte dengang, det var meget småt, hvor vi ikke havde råd til en bil, og vi kørte med toget hele dagen, bare for at komme op til Nordjylland og hele vejen tilbage og rejste med færgerne, og vi stod på bagsiden på, hvad hedder det, lastbiler og sang ved friluftsfester, og senere så på grund af vores hurtige succeser, så groede vi jo hurtigt ind til at blive et etableret navn i dansk showbusiness, og det afsted kom jo så, at vi var gæster utallige gange på dansk tv, og det var jo sådan noget, der igen startede en kæde reaktion, så vi var altid på farten. Men Poul Rudi, havde det stået til din første sanglærer, så var det gået helt anderledes, fordi han havde sådan en kedelig besked til dig, at du ville tage undervisning. Prøv at fortælle om det. Det er både morsomt, og det er tragisk. Naturligvis i dag er det morsomt. Det var ikke så morsomt dengang. Jeg havde haft en drøm om at blive sanger. Jeg ved ikke, om du husker, der var en amerikansk film om Carusos liv. Den verdensberømte tenor fra Amerika. Og det var Mario Lanza, der spillede hovedrollen. Og de spillede den i Palastteatret i København. Og jeg var derinde hver søndag, 25 søndage i træk. Er det rigtigt? Jeg kunne synge alle halv sange, omtrent i samme toneart. Og men naturligvis, problemet var, at jeg aldrig nogensinde selv hørt det. Så jeg fandt ud af, at det ville måske være en god idé at tage sangundervisning. Og min søster, hun tog sangundervisning, og jeg sagde til mig selv, nå ja, men det skal jeg jo nok også gøre, fordi jeg kan jo lige så godt gå sammen med hende, ikke? Der var bare den forskel, at hun havde en sangstemme, og det havde jeg ikke. Men hun introducerede mig til sanglæreren alligevel, og jeg kan ikke huske hans navn. Men jeg kan fortælle dig, at på samme tid underviste han også Birte Wilke. Ja. Og på det tidspunkt var Birte Wilke jo en kæmpe stjerne. Den største Danmark havde på det tidspunkt.
Så jeg startede med at Først så sang jeg en halv time, og derefter kom min søster selv og sang en halv time, og så ventede jeg på hende, og så gik vi så sammen hjem til Nørrebro. Dette foregik på Frederiksberg, og så skete der det, at efter et par gange, eller var der måske tre, det ved jeg ikke, det var nok ikke mere end tre, så kaldte han mig ind, og så sagde han til mig, nej Paul, du skal ikke synge i dag. Åh, jeg troede, der var et eller andet i vejen, så sagde han til mig, faktisk har jeg noget at spørge dig om. Har du ikke en hobby? Ja, og synge. Jeg mener, jamen sådan som for eksempel at samle på frimærker eller sommerfugle. Og så kiggede jeg på dem og sagde, undskyld, hvad mener de? Paul, det er spild af penge og uddannet stemme, du ikke har. Jeg var totalt sønderknust. Og da jeg kom ud sammen med søster og ventede på mig, og jeg sagde, nej, jeg går hjem alene. Jeg græd hele vejen hjem. Hvor gammel var du dengang? Hvor gammel var jeg dengang? Cirka var. Nu skal jeg tænke tilbage her. Jeg har været 19 år. Ja. Jeg var ikke så gammel, 19-20 år måske, ikke? Og det var jo et slag i ansigtet. Men det var jo også en realitet, jeg blev nødt til at leve med. Ja. Ikke? Jeg kunne ikke forlange, at folk skulle lytte til noget, som lød så forfærdeligt. Og min mor var jo den første, som opdagede symptomerne, fordi jeg sang ikke mere. Ellers så sang jeg altid, ja. Og jeg stod ud af sengen, til jeg gik i seng igen. Ikke? Men du blev tavs. Fuldstændig tavs. Ja. Men der skete noget, som så var lavet om på det. Ikke lige med det samme. Der skete jo det, og så kom der en... En sanger på markedet, og faktisk så købte jeg hans plader på den sorte børs i København. Og dengang, det var meget, meget dyrt. Jeg brugte en hel uløn bare på 1,78 med Nat King Cole. Og da jeg så hørte ham synge, så sagde jeg til mig selv, nå jamen, det er jo fuldstændig anderledes end den måde, jeg synger på. Så måske skulle jeg lytte til, hvad han laver. Så begyndte jeg at kopiere hans vejrtrækninger, og den måde han... Answer me. Og alle de ting, som er nødvendigt for, at folk vil lytte til, hvad du siger. Fordi for mig, det drejer sig om, det er, du fortæller en historie med følelser. Det er jo alt det, du gør, når du synger, ikke? Og det var det, han gjorde. Det var det, jeg godt kunne lide. Så jeg kopierede, jeg lærte alle hans sange. Så gik tiden, og en dag så tog jeg på ferie. Og jeg sagde til mine venner, hvor skal jeg tage hen? Så sagde, Paul, hvorfor tager du, leger du ikke et lille telt? Og tager til Bornholm på ferie. Det gjorde jeg så, jeg lejede Thomas' telt, tog Bornholm, og ned på stranden, Allinge Sandvig, og vi sad der hver dag, jeg var ude og svømme, og jeg var brun, chokoladebrun, ikke? Og havde det vidunderligt, og der var en gut, der havde en guitar der, vi sad inde i teltet og sang altid, og vi havde det bare skønt. Så skete der det, at der var en stor... hvad hedder sådan noget, amatørkonkurrence, yeah. På Sandvig Badehotel, og vi sagde, ja, lad os gå derop og se det, ikke? Og vi kom derop, og vi kom ind lidt sent, og sad helt bagved, og det var fuldstændig fuldt, der var ikke en stol ledig, og vi sad og lyttede til alle disse talenter, nogle af dem meget talentfulde, andre ikke så talentfulde, og vi så det hele, og vi sad der, og han faktisk nød det, ikke? Og så kom det øjeblik, som jeg ikke var forberedt på, og det var, at kapelmesteren sagde, ja, og så kommer den sidste deltager i aften, det er nummer 28, og han hedder Paul Rudi, han kunne ikke læse mit virkelige navn, så han sagde, og her kommer Paul Rudi. Ja, og så, var så kiggede jeg på dem, jeg sagde, er det jer, der er mester for det her? Ja, ja, bare gå op. Bare så ligesom du gjorde i teltet. Jeg sagde, tak skal I have. Og de omkring siddende, de hørte jo, hvad der blev sagt. Så jeg bare gå derop, din bangebuks. Så jeg gik derop, og da jeg kom derop og stod foran kapelmesteren, jeg var nervøs. Jeg rystede over hele kroppen. Så sagde han til mig, hvad vil du lave? Så sagde jeg, det ved jeg ikke. Og de troede, jeg var komiker og sådan noget lignende, ikke? Så jeg ved det faktisk ikke. Jamen, kan det ikke gøre et eller andet? Så råbte de bagfra, bare sig, han skal synge. Og så sagde han, kan du synge? Så sagde, det ved jeg ikke.
Så sagde han, hvad kan du synge? Han tog kontrol af situationen. Han kunne godt se, at jeg var meget nervøs. Så sagde jeg til ham, jeg vil gerne synge Answer Me, hvis du kan spille den i samme tone som King Cole. Jeg sang to linjer, og der var dødstille lokale. Så vidste jeg. Yeah. Jeg vandt konkurrencen, hvilket var største dag i mit liv. Og derefter så gik de slag i slag. Jeg var der op hver aften, og de bad mig om at synge hver aften. Jeg var der i 3 uger. Den sidste dag, jeg var der, ville jeg så ned og tage afsked med stranden, og den videre til, jeg havde dernede. Og ligesom jeg gik igennem stranden, som var helt tom, fordi det var sent om eftermiddagen, så jeg en gut, solbrændt, som sad dernede og i badebukser spillede på gitaren. Sad i en af klitterne. Og jeg kan godt lide musik, ikke? Og jeg skal altid lytte. Hvad kan han? Og jeg lyttede. Så jeg til ham, det lyder godt. Så begyndte han at synge. Så begyndte jeg at harmonisere med ham. Så satte vi ned og snakkede sammen. Så introducerede han sig selv, og jeg introducerede mig selv. Så begyndte jeg at snakke. Så sagde han, ja, jeg er lige ankommet, jeg har lige hørt, der er en, der synger ligesom Nat King Cole. Han har taget alle førstepræmierne. Jeg sagde ikke noget på det tidspunkt. Nå, men vi fik hinandens telefonnummer og aftalte, at vi skulle mødes, når vi kom tilbage til København. Og da jeg så sagde farvel til ham, dig er den danske Nat King Cole. Og så grinte jeg. Så sagde han, er det dig? Ja, sådan startede vi samarbejdet. Og hvem var det, han var? Han hedder Otto Brandenburg. Og det var et begyndelsen til et langvarigt venskab, som resulterede i, at vi startede at synge sammen, harmonisere sammen, så vi dannede en duo, der hed jazzsangerne Otto og Paul. Og så kom vi ud i de små foreninger og så videre. Ja. Men Paul Rudi, jeg sidder sådan og har lyst til at spørge dig om, det er først at få at vide, at du overhovedet ikke kunne synge, du havde ikke nogen sangstemme. Ja. Og så den omvæltning og den oprejsning, det er at gå hen og vinde og få at vide, at du er god. Hvordan oplevede du det? Det var en mærkværdig oplevelse, fordi du får uværligt den tanke, nå ja, men det må jo altså betyde, at der må være en masse sangere derude, som er professionelle, som aldrig nogensinde har fået sangundervisning. Det var, hvad jeg fik ud af det. Det var et gennembrud i mit liv, og det gav mig håb og mod på fremtiden, fordi det var en drøm, jeg har haft lige siden. Har du altid store ambitioner? Store ambitioner, ja. Jeg opvokset på Nørrebro med 3 søskende, 2 søstre og en bror. Og min far og mor, vi boede i en toværelseslejlighed på Nørrebro. Min far og mor boede der lige til de døde. De døde her for nogle ganske få år siden. Så vi var, jeg vil gerne sige, at vi var rejst, vi var opvokset i små kår, men vi var ikke færdige. I var ikke færdige, for I havde noget hvis, andet. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja, jeg må sige, og jeg må tilstå, at jeg er ikke opvokset i kristent hjem. Vi kendte ikke Bibelen. Vi havde aldrig en bøn i vores hus. Men jeg føler stadigvæk, at Gud har på en eller anden mærke, så havde han noget for mig, og tak, Jesus. Så jeg kom igennem det hele, ja. Uden at blive ødelagt, uden at bære ar fra alle disse år. Og der skete så det, at da vi havde fået startet vores duo, Otto og jeg, så rejste vi til Bornholm året efter. Nu skulle vi jo rigtig overvise dem, hvor dygtige vi var blevet, ikke sandt? Ja. og det var vi sandelig også. Det gik vældig godt. Og vi var de store stjerner, lige meget hvor vi gik, og der går Otto og Paul. Det var begyndelsen til en, det du vil kalde for en stjernekarriere, ja. Hvis jeg må bruge det fornemme udtryk.
Dengang, der mødte jeg så en gammel skolekammerat, som jeg havde gået i skole med på Husumgade skole på Nørrebro. Og han sagde til mig, Poul, jeg ved, at du meget gerne vil lave en kvartet. Jeg kender en, som også gerne vil lave en kvartet, men han har ikke nogen, han har kun sig selv. Så sagde han, jamen, det er jo der, det begynder. Så hvem er han? Ja, han hedder John Mogensen. Jeg sagde, undskyld, jeg kender ikke John Mogensen. Jamen, han var medlem af Blue Boys i nogle år, og så nu er han ikke længere Blue medlem af dem, og han vil gerne lave en ny kvartet. Så fik jeg hans telefonnummer. Otto, jeg kom tilbage fra Bornholm. Jeg ringede til John. Og jeg sagde til John, mit navn er Poul Rudi, og jeg arbejder sammen med en ven, der hedder Otto Brandenburg. Vi har en duo, og vi har et arrangement, som vi meget gerne vil have, at du skal høre. Jeg har mødt en gammel fælles skolekammerat, og jeg synes, du skal høre, hvad vi laver, fordi jeg ved, du er interesseret i at starte en kvartet. Ja, det kan da godt være, jeg er interesseret. Det ved jeg ikke rigtig noget om. Han var lidt nøgtern og sagde, jeg kan godt forstå, at du er nøgtern. Det vil jeg også være. Men jeg tror, når du hører, hvad vi laver, jeg tror, du vil skifte mening. Lang historie kort, vi fik en aftale med John, og vi kom op i hans store lejlighed i Odensegade 26 på 5. sal. Så ved vi det. Og vi kom derop, og hans kone havde lavet kaffe og småkager, og John havde sin båndoptager stillet op, og Otto tog sin guitar ud, og vi begyndte at synge. Vi sang 5-6 nummer, og John var ved at falde ned af stolen. Så sagde han, I er færdige. I showbusiness, når de bruger det ord, du er færdig, de mener, du er jo klar til det hele. Ikke? Du er klar til en professionel karriere. Så sagde jeg til ham, jamen, det er jeg glad for, det synes. Det blev så starten til et samarbejde med John Mogensen. Og John Mogensen brugte vores base af sange til at ligesom fylde op den base, som senere blev Four Jacks. Ja, for I fik Bent Werther på os. Han gjorde et eminent job. Ja, og så var det jo det, efter vi havde sunget et par måneder, så sagde vi, okay, det lyder så godt. Og hver gang vi kom ind i en flaskehals, så sagde John, hvis nu vi havde haft den fjerde stemme, så kunne vi have gjort det. Så okay, så gik jeg på jagt. Og jeg havde så hørt, at der var en lille gut med en stor guitar, der spillede sang nede på en lille bæverding i Frederik 7. Gade. Jeg kan ikke huske navnet på den, det er også lige meget. Så jeg tog jo derned, og ganske rigtigt, der stod der en lille gut med en stor guitar, og han sang briller på, og det var Bent Werther. Og han sang alle de sange, som jeg genkendte, ikke? The Great Pretender, og så videre, Mule Train, Frank Elaine, og alle disse sange. Og så gik jeg op i en pause og sagde til ham, ved du hvad, jeg vil meget gerne snakke med dig, Bent. Kunne du ikke tænke dig at komme ned og snakke med mig bare 5 minutter? Jeg vil gerne købe dig en øl og sidde og snakke med dig. Jo, det var mig. Så han kom ned, og vi sad på bordet der, og så sagde jeg til ham, ved du hvad, Bent, jeg vil springe lige ud i det og fortælle dig, lige nøjagtigt, hvorfor jeg er. Jeg sidder og lytter, sidder her en halv time. Jeg kan godt lide det du laver. Vi mangler dig. Vi har en trio, og det skal være en kvartet. Og du er firmanden. Ja, men det er jo ikke rigtigt noget. Hvorfor ikke? Du har jo ikke hørt det. Ja, men jeg er jo konge her. Så ja, konge her i det hul. Altså, det er ikke det, jeg snakker om. Jeg snakker om store koncerter. Jeg snakker om grammofonkontrakter. Så se på det store billede. Ikke bare her på Nørrebro. Tænk på hele Danmark. Hvad hvis du kunne få hele Danmark som publikum, hver gang du sang, I'm the great pretender. Så et møde var sat op. Han kom op med os, mødte os, og Johns lejlighed. Vi havde båndoptageren klar, det hele var klar, ikke? Og John havde allerede lagt klangen til, til the great pretender. Og jeg sagde til Bent, tag din guitar og søg, I'm the great pretender. Han gjorde det, vi optog det, han faldt ned af stolen. Vi startede. Ja, og det blev starten på noget glorværdigt. Ja, sådan startede vi Four Jacks. Det er en sandfærdig historie fra A til Z, og det er, når jeg tænker tilbage på det, så bliver jeg noget bevæget, fordi jeg kan huske alle disse episoder, hvordan vi mødtes, deres ansigtsudtryk, jeg kan huske det hele, ikke? Hvordan vi byggede det hele.
Og der kom jo så det øjeblik, hvor vi gik op til Odeon. Det var dengang. Ja, yes, yeah. Kammerhusselskabet der. Yeah. Og der mødte vi sammen med produceren Jørgen Kleinert. Og vi, John Mogensen kendte ham allerede fra Blue Boys. Og så vi blev introduceret. Og John sagde, vi har noget, du skal høre. Jørgen, nå. Og så spillede han båndet der. Er det her? Så ja, det er også. Så her, jeg har en kontrakt her. Så han foregik det. Jeg lyver ikke. Nej, det var mere før vi gik ud af døren, der havde vi en kontrakt. 2 uger efter gik vi i studiet og indsang Just Walking in the Rain, hvilket på dansk blev Blot slender gennem regn. Og om lørdagen var vi i Tivolis Koncertsal til morgens Kildes lørdagsprogram. Søndag morgen så vi i aviserne, vi var berømte. Ja. Sådan startede. Når du tænker tilbage nu og ser på, at 2 af dem lever ikke mere, men du er her stadigvæk. Hvad tænker du så om det? Det gør jeg, ja. Du har fået lov at blive her. Det. Ja. Guds nåde. Ja. Guds nåde. Fordi jeg levede det samme vilde liv. Ja. Jeg levede det samme vilde, ustyrlige liv. Ja. Det gjorde jeg. Ja. Og noget af det er meget skamfuldt, men det kan jeg ikke tænke på i dag, fordi jeg er blevet frigivet. Ja. Ikke? Ja, Gud har sat dig fri. Gud har sat mig fri. Ja. Men når jeg tænker på John og Bent, som begge er døde. Jeg var i USA, det er de døde. Ja. Hvor er de henne? Ja. Hvor er de henne? Ja. Er de med Jesus? Jeg håber det. Ja. Men jeg har meget stor tvivl. Ja. Ja. Det er sikkert det andet sted. Ja. Og hvad er det, der får dig til at sige det, Paul Rudi? Fordi jeg har været igennem det hele. Og da jeg gennemgik en meget seriøs, meget alvorlig skilsmisse i USA, der kan jeg huske en aften, jeg mistede alt. Min ekskone, jeg tror det hedder det, havde taget alle mine penge ud af banken. Jeg havde ikke noget. Jeg mistede min forretning, min familie, det hele. Ja. Sov i min bil og vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Og snakke med nogle venner osv. osv. Jeg kan huske en dag, det var faktisk meget grælt. Jeg sad i en garage, som mine venner havde ladet mig bo i et par dage. Og jeg sad der og drak den ene øl efter den anden, indtil jeg var fuldstændig sanseløs. Og så rejste mig op, og jeg gik omkring i den garage, og jeg sagde, jeg hader dig, Gud. Jeg hader dig, Gud. Hvordan kunne du gøre sådan noget til mig? Og så var det ligesom om, at der var noget, der overvældede mig totalt, og jeg faldt ned på knæene i garagen, på det beskidte garagegulv, og jeg sagde, undskyld, det mente jeg ikke. Jeg sagde, jeg ved ikke engang, hvem du er, Gud. Hvordan kan jeg blive gæld på dig? Undskyld. Og så kom jeg så op og stå igen, jeg mener på mine ben, og jeg fik et job, og jeg kravlede så tilbage, og der var nogle år, hvor jeg gik på bar hver aften. Kom hjem fra mit arbejde og gik på bar og drak øller med alle drengene. Det er ikke alle mine gode venner nede ved stranden. Det var en bar, som lå nede ved stranden. Og vi havde det jo vældig skægt, synes vi. og så skete der det, at i mellemtiden, så havde jeg fået fat i en bog, som hedder The Late Great Planet Earth. Jeg ved, den er oversat til dansk, og jeg kender ikke den danske titel. Men den er skrevet endda af Hal Lindsey. Og det var første gang, jeg læste noget om Gud og Jesus, og at der var en djævel. Dette, at der var en djævel, det var jeg
fuldstændig chokeret over. Så kunne jeg pludselig finde ud af, hvorfor alle disse ting var sket med Fort Jacks, hvorfor alle disse ting var sket med mig, fordi vi opererede fuldstændig uden beskyttelse, hvor end vi gik, vi havde ingen beskyttelse. Og Poul Rudi, hvad mener du, når du siger det, I opererede uden beskyttelse? Vi havde ikke Guds beskyttelse. Vi havde ikke beskyttelsen af Guds Helligånd. Denne bog her, den har jeg læst 25 gange. Jeg sad nede på stranden hver lørdag og søndag, når andre folk gik i kirke, så sad jeg nede på stranden i en lille stol med to pakker øl, det vil sige 12 øl og to pakker cigaretter, og så sad jeg det hele dagen og læste den bog her og græd og røg og drak. Jeg græd hele tiden. Jeg vidste ikke, hvorfor jeg græd. I dag ved jeg, hvorfor. Det var simpelthen en renselsesproces, jeg gik igennem. Ja. Yeah. Og efter at have læst den 25 gange, der er blevet spildt øl på den her, mere end du kan forestille dig. Bladene er guldnede af solen. Men ved du hvad? Der er ingen barcode på. Det fortæller dig, hvor gammel den er. Det var den bog mere end noget andet, der åbnede mine øjne for, hvad det virkelig drejede sig om. Og så begynder så at gå i kirke. Men inden du kommer ind på det, Poul, så vil jeg gerne have dig til at uddybe lidt det med, at der fandtes en djævel. At du opdagede, at der var godt og der var ondt i verden. Ja. Hvad var det, du kunne mærke i dit eget liv, der gjorde dig så sikker på, at det her er sandhed? Der skete noget et mirakel. Det første mirakel i mit liv, hvis jeg må sige det på den måde. Efter at have siddet nede på stranden så mange gange og drukket mig selv fra hvid og sands, der kunne jeg godt se, at det var ikke rigtigt, at jeg sad her, og jeg sad dernede og ødelagde et læme, som Gud havde skabt i hans ansigt. Det kunne jeg ikke forlige med. Men jeg kunne ikke stoppe med at drikke. Jeg kunne ikke stoppe med at ryge. Og hvad gør jeg? Normalt, når jeg løb tør for øl nede på stranden, så ville jeg gå tilbage op til supermarkedet og købe nogle flere, og så komme tilbage, og så sidde der indtil jeg fra hvid og sands. Men den dag, der gjorde det ikke. Der var noget, der stoppede mig. Og da jeg så ikke kunne gå tilbage, så, når jeg kan ikke gå derop, så må jeg gå ud mod vandet. Yeah. For der var der ikke noget, der stoppede mig. Så tog jeg min Walkman på, ikke sandt? Med et kassettebånd med kristen musik. Yeah. Ja. Og Poul, det er sådan nu, at jeg kan se, at tiden er næsten gået for det her program. Men jeg kan mærke, at vi fortsætter. Vi laver simpelthen en halv time mere med det, fordi der er så meget i det her, at det vil vi ikke bare skære i stykker. Det er derfor, jeg afbryder dig lige nu. Okay. Så jeg vil sige til seerne, at tænd for Poul Rudi, når han kommer igen og fortæller i det næste program om den forunderlige indgriben, Gud lavede i hans liv. Tak for nu, og vi vender tilbage med resten af den her fantastiske menneskeskildring. Der skete jo det, at Fort Jacks i mange år havde arbejdet sammen med Kjeld Petersen og Dirk Passer. Jeg begyndte så at sysle med tanken om at komme til Amerika. Min danske kone ville have en skilsmisse. Jeg er i færd med at slå mig selv ihjel. Kom ned og frels mig. Hey, hvis Gud kan omvende en synder som mig, så kan han omvende alle. Goddag og velkommen til programmet Gæster i Studiet. Det er anden gang, vi har fornøjelsen af at præsentere Poul Rudi. Poul Rudi, der i 50'erne og 60'erne var medlem af det orkester, der hed
Four Jacks, de var legendariske. De er noget af det mest berømte, vi har haft i Danmark. De leverede det ene hit efter det andet. Jeg kan bare nævne O Maria, jeg vil hjem til dig. Der er sikkert nogen af jer, der har set det første program med Poul Rudi. Det var så intenst og så godt at høre om Poul Rudis liv, at vi blev enige om, at vi er nødt til at lave en halv time mere for at få det hele med. Og derfor sidder du her igen, Poul. Ja. Velkommen. Mange tak. Tak, fordi du sådan ville sprede dig ud over flere programmer. Jeg synes, det er spændende og snakke om fortiden, fordi der er så meget, der er sket siden da, der putter det, sætter det i relief. Yeah. Naturligvis, den karriere, vi havde for Jacks, var fantastisk, og det er noget, som jeg tænker tilbage på med vemod, fordi det var meget, meget specielt. Men alting får en ende, og det gjorde vi også. Ja. Og det kom så vidt, at vi faktisk besluttede os til, at vi skulle have et brud. Det var bare... Vi havde talt om det. Vi havde talt om det. Ja. Men vi havde også altid haft en ordning, at hvis det endelig skulle ske, at en ville bryde ud, så skulle han give de andre 6 måneders varsel. Og det skete så, vi havde de 6 måneders varsel, og vi alle 4 gik så hver til sit. For mit vedkommende, så blev jeg altså sælger for et nystartet firma i Herlev i København, og halvandet år senere blev jeg tilbudt stillingen som salgschef. Så rent økonomisk var jeg faktisk på vej til at være i stand til at sørge for min familie, og vi købte hus i Tostrup, og så videre. Ja, du havde kone og 2 børn. Jeg havde kone og 2 børn, ja, det er rigtigt. Og så skete der det, at jeg samtidig med, at jeg var salgschef for dette firma, så ringede Jørgen Kleinert, den gamle producer fra Odeon, han ringede til mig en dag og sagde til mig, skal du ikke gøre noget ved din karriere? Jeg sagde, undskyld, hvad mener du med karriere? Ja, skal du ikke synge mere? Jeg sagde, nej, jeg er færdig med det. Jeg er færdig med det, Pjart. Jeg sagde, jamen, du kan da stadigvæk gå derud der. Så det ved jeg ikke. Hvor med altså, han inviterede os til sit hjem i Farum, stor middag, vin på bordet, så sagde han, Poul, og jeg ved, når han gør sådan noget, så skal du være varsom med, hvad du siger. Jeg har en sang, som du skal høre. Så spillede han en sang over højtalerne i sit hjem, og jeg var lige ved at falde ned af stolen. Det var I Had the Last Waltz with You, som var indspillet af Engelbert Humperdinck. Og jeg sagde, hold da. Han siger, den er jo skrevet for mig. Så sagde jeg, det er din. Så hvad for noget? Så hvad med de andre sanger, du har? Han sagde, nej, jeg ved, at du skal have den. Ugen efter gik jeg i studiet, og indsang den, og så startede jeg hele runden igen. Så var din solokarriere i gang. Så var min solokarriere startet, og det blev til et udtale af optagelser, som jeg i dag sætter meget pris på. Nogle af dem ikke så meget, men de fleste af dem sætter jeg meget pris på. Der var mange hits imellem, der var på hitparaden, på Danstoppen osv. osv. Og jeg havde altså lavet den aftale med Jørgen Kleinert, at jeg vil ikke rejse mere. Jeg vil kun tage de store koncerter, og jeg vil kun tage fjernsyn og radio, og sådan blev det. Ja, men du sang også på Hotel Sheraton. Og så, ja, der skete jo det, at vi havde en, det skal jeg lige skynde mig at sige, så du kunne forstå, hvorfor der var en forbindelse der. Der skete jo det, at Four Jacks i mange år havde arbejdet sammen med Kjeld Petersen og Dirk Passer, Ove Sprogø osv. osv. inde på ABC Teateret. Og vi havde et møde, jeg kan rigtig kalde det for et møde. Vi havde vores egen crazy hour, kan du kalde det for, hvor vi mødtes nede på Hotel Sheraton hver torsdag eftermiddag kl. 5. Og der ville vi så sidde og drikke øl og fortælle vittigheder, indtil vi var faldet ned af stolen.
Og du kan jo forestille dig, når du havde Dirk Passer på bordet også, så var det jo, der var jo lyr og glade dage. På den måde blev jeg så introduceret til hele lederskabet på Hotel Sheraton. Så fik jeg en dag en opringning fra salgschefen dernede, og han sagde til mig, Paul, vi har en gruppe amerikanere, der kommer ind i morgen aften, og vi vil gerne have, at du skal underholde dem. Så sagde jeg, det er jo lidt kort varsel, synes jeg nok. Yeah. Jamen, der var sket det, at Ulla Pia skulle have underholdt dem, og hun havde fået en influenza, så hun kunne ikke synge. Vil du tage det? Så sagde jeg, okay, det vil jeg. Så jeg sprang i bilen og kørte ind med det samme, og havde et møde med deres orkester. Det var en trio, meget, meget velspillende trio. Jeg kan ikke huske deres navn. Jeg havde alle mine noder med, de kendte alle mine sange, så det var bare lige at gå ind og gøre det, ikke? Så jeg var jo meget spændt på at optræde for amerikanerne, og jeg må jo dertil sige, at jeg fik en meget, meget venlig, meget, meget kraftig modtagelse fra dem. Så det betød, startede så, at jeg begyndte at mødes med dem privat nede ved deres bord osv. osv., og de inviterede mig ned, og så sagde de til mig, hvorfor rejser du ikke til Amerika og prøver lykken? Så sagde jeg, jamen, jeg tror ikke, jeg er god nok. Ja, jo, du er. Jo, du er. Nå, hvor man alting er, jeg begyndte så at sysle med tanken om at komme til Amerika, og endelig forlod jeg så Danmark i september måned 1973. Ja. Yeah. Og så kom jeg til Amerika, og det var naturligvis en meget, meget stor omvæltning, fordi jeg startede jo ikke med en sangkarriere. Jeg startede med at arbejde for andre folk, som ikke overholdt deres aftaler osv. osv. Og så inde på lejen blev, jeg startede i Chicago, så kom jeg til San Francisco, hvor jeg solgte danske møbler i et år, og derefter kom jeg så til San Diego. San Diego solgte jeg også danske møbler, og der mødte jeg så en gammel skolekammerat. Og det var der, hvor det startede at ændre sig. Jeg kan jo lige huske lige så tydeligt, at han stod op i foran i møbelforretningen, og så jeg genkendte ham bagfra. Så råbte jeg hans navn på dansk og sagde, Jørgen, han drejede omkring, det var ham. Og han havde været Danmarksmester i Jitterbug osv. osv. Vi havde vokset op i gået til skole sammen alt det der. Så hvad laver du her? Og jeg fortalte ham, så jeg sagde, come on, lad os gå ned og få frokost. Og vi havde så frokost. Og dette er, hvad han sagde til mig. Har du nogensinde tænkt på at starte din egen forretning? Altså starte min egen forretning? Så sagde jeg, ja, det er jo noget, man kan gøre, hvis man har en masse penge, og det har jeg ikke. Så jeg havde en masse penge, der kom over, nu har jeg ikke nogen. Så jeg mistede $20,000 i Chicago, og så videre, ikke? Så det kan jeg ikke. Så jeg har lige kun til dagen og vejen lige nu. Han sagde, ja. Så sagde han, hvorfor spørger du, hvad laver du? Han sagde, jeg er mælkemand. Mælkemand. Og jeg kiggede dumt på ham og sagde, hvad laver en mælkemand? Så en mælkemand, han leverer mælk til husene. Åh, kunne du tænke dig at blive mælkemand, Paul? Mig? Er du rigtig klog? Men det blev du. Er det det? Åh, det er herligt. Så han inviterede mig ud til at møde direktøren for firmaet. Og jeg var i møde med dem i 5 timer, før jeg forlod det kontor. Så havde jeg købt 3 mælkerutter og en mælketruck, uden en krone på lommen. På din blå øjne? På min blå øjne. Ja, jeg ser min blå øjne nu, men det må være Gud, der har sat det hele sammen, fordi det var ikke mig. Nej. For jeg ville ikke. Men ved du hvad, jeg fik min egen forretning, og jeg begyndte at købe mælk hver dag. Jeg lastede trucken hver morgen kl. 2 om morgenen, og så kørte jeg ud og leverede mælk. Jeg havde 3 forskellige ruter. Ja. 5 måneder senere købte jeg mit eget hus, og det gik så derudad. Og 2 år senere havde jeg jo så en fænomenal oplevelse i det, min danske kone, ville have en skilsmisse. Ja. Hun havde en kæreste, og det vidste jeg jo ikke noget om. Nej. Men så gik dit liv i ruiner. Ruiner? Ja. Ja, så tog jeg en anden nedtur. Jeg mistede min familie, min forretning og mit hus og det hele, og så
alt hvad der var på bankkontoen, det var væk, og så stod jeg der igen. Ja. Og du fortalte i det første program, at dit liv, det var nedture, det var værtshus, og det var... Det var det hele. Det var sølle. Det var værtshus. Det var druk hver aften. Og jeg passede mit job. Jeg var jo, altså, af naturen, så er Gud har givet mig en meget, meget stærk krop, du ved, så jeg kunne stå for det hele, ikke? Ja. Og der skete så det, at hver lørdag og søndag ville jeg gå ned til stranden i min liggestol. Og jeg sidder nede på stranden, kigger på vandet, bølgerne og det skønne vejr i San Diego, ikke sandt? 40 graders varme, og så havde jeg 12 øl med mig, 2 sixpacks, og så havde jeg 2 pakker cigaretter, og så ville jeg sidde der hele dagen og drikke og ryge, og drikke og ryge og græde. Og jeg vidste ikke, hvorfor jeg græd. Jeg græd, og jeg græd, og jeg græd, og jeg græd. Denne bog var den bog, jeg læste. Og som jeg sagde før, jeg har læst den 25 gange. Alle bladene herinde, de er guldnede, dels af solen, dels af vejret, dels af tårer. Ja. Og da jeg havde læst den bog så mange gange, der sagde jeg til mig selv, der må være en Gud. Der må være en Jesus. Fordi hvis der også er en djævel, hvilket chokerede mig, jeg vidste ikke, der var en djævel. Da jeg så det, kunne jeg pludselig finde ud af, hvorfor alle disse ting var sket med mig. Hvorfor alle disse ting skete med John og Bent, som nu desværre døde. Ja, dine gamle kammerater Mine gamle kammerater fra Fort Jacks. Ja. Så kunne jeg jo forstå det hele. Men stadigvæk havde jeg altså det der problem med, at jeg drak, og jeg drak, og jeg drak, og jeg drak. Fordi jeg var så ulykkelig indeni. Det hele var tomt. Der var ikke noget. Og jeg fyldte det med øl og cigaretter, men det fyldte jo ikke noget. Og så plejede jeg jo, når jeg løb ud af øl, og løb tør for øl, om du vil, så ville jeg gå op til supermarkedet og købe flere øl, tage dem ned til stranden og fortsætte. Den søndag morgen, jeg taler om kl. 11 om formiddagen, der skete der noget, som totalt ændrede mit liv. Totalt. Det var første gang, jeg så Guds hånd række ind og berøre mig. Så hans kraft gik igennem mig og fuldstændig ændrede det hele. Det, der havde været Poul Rudi så mange år, det blev en ny Poul Rudi. Så du det med dine åbne øjne, at Guds hænder kom ned? Jeg tog min Walkman på, og gik ned ved stranden. Gik ned i vandet med fødderne i vandet. Og der var mange mennesker dernede, men det kunne jeg ikke høre, fordi det var ligesom om, det hele blev dødstille. Havets susen forsvandt. Alle stemmerne forsvandt. Der var dødstille. Og så var det ligesom om, jeg var helt alene. Jeg kan ikke forklare det. Jeg ved ikke, om mine øjne var åbne, eller de var lukket. Det kan jeg ikke fortælle dig. Det eneste, jeg ved, er det. Da jeg stod der græd jeg ud til Jesus, og jeg sagde, Jesus, hvis du er virkelig, så kom ned nu. Og red mig, fordi hvis ikke du gør det, så dør jeg. Jeg er i færd med at slå mig selv ihjel. Kom ned og frels mig. Så så jeg Jesus hænder. Kom ned sådan der. Strak imod mig. Og jeg var magløs. Jeg var navlet til stedet. Jeg kunne ikke røre mig. Jeg ved ikke, hvor længe jeg stod der. Det kan jeg ikke sige noget om. Det eneste, jeg ved, at da det forsvandt, der kom havets brusen tilbage, og jeg kunne høre stemmerne igen. Og så følte jeg denne frihed,
Jeg kan ikke forklare det. Det er ligesom om, jeg fløj. Mm. Det er ligesom om, jeg fløj som en ørn. Det er ligesom om, jeg var totalt fri. Friere, end jeg nogensinde havde været i mit liv. Og jeg følte den lykke. Jeg kan ikke fortælle det. Jeg kan ikke, denne kærlighed, som jeg slet ikke kendte. Jeg følte Guds kærlighed omfavne mig. Totalt omfavne mig. Og jeg løb tilbage til min stol. Jeg tog alle de ølkande, jeg sparkede dem ud. Og jeg løb hjem, og jeg tog et brusebad og tog nyt tøj på. Og det var begyndelsen til et nyt liv. Og så begyndte jeg at gå omkring for at finde den rigtige kirke osv. osv. Og jeg vil ikke kritisere nogen kirke, det ved jeg ikke, men det var ligesom om, Herren ville have, at jeg skulle være et andet sted hver gang. Men det vigtigste af det hele, det var, at jeg fandt ud af, at alt det, jeg havde læst i den bog her, det var rigtigt. Det var alt sammen rigtigt. For det så jeg i Bibelen. Og så fik jeg min første Bibel, og så fandt jeg ud af, at det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er ikke løgn. Det er rigtigt. Og hvis du skal sige med få ord, hvad er det så, der er rigtigt? Hvad var det, du fandt ud af? Gud er virkelig. Guds søn, Jesus, er virkelig. Gud gav sin enbårne søn. Han gav hans enbårne søn til os, således at vi kunne blive fri. Guds søn, Jesus, gik frivilligt. Han var ikke forceret. Han gik frivilligt op på korset og sagde, åh ja, I kan ikke ramme navlerne igennem mine hænder, det er helt i orden. Men ved I hvad? Jeg kan påkalde 10.000 engle lige nu, og I vil være blæst til støv. Det gjorde han ikke. Han sagde, because the good shepherd lays down his life. Den gode tjener vil lægge sit liv ned, og det var det, han gjorde for os. Fordi han ville vise sin kærlighed, så Gud kom ned til os og blev mand, så vi kunne forstå ham. Og det var derfor, Jesus, da han rakte sine hænder ud til mig, så kunne jeg pludselig forstå det hele. Så kunne jeg pludselig forstå alle disse kristne, hvorfor de var så lykkelige. Det var fordi, de havde noget, jeg ikke havde. Jeg var tam indeni, jeg havde ingenting, jeg havde kun øl og cigaretter. Men de havde Jesus. De havde den hellige ånd. Og det var den hellige ånd, der gjorde forskel. Det var Guds hellige ånd, der gjorde forskel. Og Poul, så havde du fået sådan et fuldstændig nyt liv. Fuldstændig nyt. Hvordan kom du videre? Fordi det må have været svært at gå fra det der fordrukne liv. Nej, så det var det. Nej, jeg gik derned igen, og da jeg trådte ind i baren, der var jeg klædt på, ikke? Ja. Jeg havde ikke bare shorts på, eller jeg havde været klædt på, ikke? Ja. Og så kom jeg ind med den her, ikke? Og så sagde jeg, Poul, du skal have det sædvanlige, skal du ikke? Nej. Bare giv mig en kop kaffe, og så begyndte jeg at fortælle dem om Jesus, ud fra den bog her. Hvordan reagerede de på det? Poul, vi kunne bedre lide dig, da du var. Ja, naturligvis. Men Jesus kan bedre lide mig nu, og det betyder mere for mig, end at I kan lide mig bedre, som jeg var. Så hvorfor lytter I ikke til mig? Og det var min første prædiken, det foregik på en bar. Vidner du meget? Når jeg kan komme til det. Yeah. Når jeg lader mig fortælle en historie, som jeg fortalte Per, Lisa Per, som er mine bedste danske venner. Og jeg takker Gud for, at de er kristne, og jeg håber, at danskerne finder ud af, hvor velsignet de er i at have en gruppe som Lisa Per. For nogle år siden, der var jeg inde på en restaurant, faktisk en dansk restaurant nord for San Diego. Jeg skulle møde en forretningsforbindelse, og vi havde frokost sammen. Da vi så var færdige, så gik vi så ud. Nu er det jo sådan i mange restauranter i USA, at når du er færdig med at spise, så går du op til udgangen, så betaler du ved udgangen, om jeg så må sige. Ikke? Da jeg så kom derop, så stod der 4-5 stykker foran mig, jeg skulle betale. Og så kunne jeg ikke lade være med at få øjnene væk fra den der meget, meget smukke pige, som stod der, ualmindeligt smuk, 19-20 år. Men det var ikke det, der fangede min opmærksomhed. Det var det, at hun var så sørmodig.
så modig. Hendes smukke blå øjne, de var fuldstændig. Og så, da jeg kom derop, det havde betalt, siger jeg til hende, og jeg kiggede på hendes navn, fordi jeg havde skilte på, ikke? Så hendes navn, så sagde jeg, sig lige på mig. Hvorfor er du så ked af det? Hvorfor er du så ked? Sådan et smuk, ung pige. Du skal da ikke være ked af det. Jesus har givet dig skønhed. Du er så smuk. Ved du, at Jesus elsker dig? Han kan elske dig mere, end nogen boyfriend kan nogensinde elske dig. Fordi Jesus' kærlighed, den er virkelig. Alt det andet kærlighed, du får ude i verden, det er plastik, det er ingenting. Ja, mange tak. Ja, så gik vi. 8 måneder senere kom jeg tilbage til den samme restaurant. Dengang med nogle andre venner. Så var der en af servitriserne, der genkendte mig. Så sagde han, du har ikke været her lang tid. Nej, det har jeg ikke, fordi vi havde en masse møder der. Så sagde nej, det har jeg ikke. Så kiggede jeg over, og så sagde jeg til hende, hvad er der sket med den smukke unge pige, der stod deroppe ved kasseren? Ved du ikke det? Hun blev kristen, hun er nu på bibelskole. Hvad oplevede du inden i, da du hørte det? Jeg jublede. Se, du ved aldrig, der er så mange mennesker, så kristne undskyld. Jamen, jeg ved ikke, hvordan jeg skal prædike. Så siger, hvorfor er du så bekymret, om du kan prædike? Lad præsten gøre det. Så. Hvis vi læser Johannes åbenbaring, så siger den, and they overcame them by their testimony and by the blood of the lamb. Oversat, de overvandt dem med deres vidnesbyrd og lammets blod. Og sagde, det er det eneste, det drejer sig om. Fortæl dem om, hvad Jesus har gjort i dit liv. Specielt de mennesker, som har kendt dig før, det vil sige, jamen, det kan ikke være rigtigt. Det kan ikke være den der vildbasse, vi kendte for sig. Det kan ikke være der rigtigt. Det kan ikke være den samme drukkenbold, vi kendte. Og det er sådan, folk tænker. Og det er helt i orden. Og jeg siger altid til dem, hey, hvis Gud kan omvende en synder som mig, så kan han omvende alle. Alle. Jeg siger, se på min hånd. Jeg kan ikke se, hvad der er inde i din hånd, hvis din hånd er lukket. Men hvis du åbner din hånd, siger, hvis du åbner dit hjerte, og siger Jesus, okay, jeg vil give dig en chance. Kom ind i mit hjerte, og bevis, at du vil gøre det samme for mig, som du har gjort for Paul. Hvis du vil gøre det, hvad kan du miste? Det koster ikke noget. Hans gave er fri. Alle Guds gaver er fri. Alle de gaver, der er gode, de kommer fra himlen. Og det er kun godt, der kommer fra himlen. Ikke noget andet. Så jeg, take your life and leave it behind you. Tag dit liv og lad det være tilbage. Fordi ham, der er bange for at miste sit liv, ham, der er bange for at miste sit, ham, der elsker sit liv, han vil miste det. Men ham, der ikke er bange for at miste det, han vil vinde det. Og jeg samtidig så humper jeg lidt i det, fordi jeg tænker engelsk, og så skal jeg sige det på dansk, ikke sandt? Jamen, det går jo meget godt. Paul, du brænder for det her. Det er meget, meget overvældende at høre dig fortælle om det, også fordi ja. Det virkelig kommer fra dit hjerte, som du har turet åbne for Gud. Men jeg må igen sige, som jeg sagde i sidste program, tiden er gået, og jeg vil så gerne have, at du skal nå at præsentere et nummer fra din CD. Du har lavet en kristen CD. Det var noget, som skete i... Jeg var på Hawaii på ferie med min kone, og jeg sad læne op af palmetræ, og der stod denne præst i shorts, bare tæer nede i sandet, og han stod og prædikede, og så sang han, og jeg var fuldstændig... Jeg var i himlen. Og så hørte jeg den stemme sige til mig, jeg vil have, at du skal indsynge en CD for mig. Så sagde han, så kom det igen. Så sagde jeg, det må være ham, du mener, det kan ikke være mig. Nej, han har allerede lavet en, det er dig. Det var starten på det. Og nu har du lavet den på? Så hørte min en dag, så hørte min kone en sang over fjernsynet. Og den hedder This Savior I Sing Of Today. Hun kaldte på mig og sagde, kom og hør den sang lige nu. Ja.
Og den har jeg nu indsunget i sidste uge med 9 andre sange. Og det er en CD, som kommer ud, og den kommer til at hedde Du bærer mig. Og nu skal vi høre det nummer, Poul. Ja. Tak, for du kom, og tak, fordi du ville dele det her utrolige vidnesbyrd med os og vores seere. Og mikrofonen er klar til dig. Du skal synge lidt nu. Vi skal lige have den der af. Ja, det var en fornøjelse. Jeg håber, at det vil berøre nogle af de danske lyttere derude, fordi det er en sandfærdig historie, og jeg håber, at den vil gennemtrænge deres hjerter, så de vil opfatte virkeligheden af det hele, hvem Jesus virkelig er. Han er ikke bare en bygning, en kirke. Han er en virkelig person, der ønsker at komme ind i dit hjerte og bo derinde for evighed. Tak, fordi du kom. Fik jeg kun en sang at synge for dig i en verden med travlhed og jeg, så sang jeg om min trofaste sang jeg om ham, der elsker mig højt. Skøn han siger, at min byrde er stor. Hans død giver os liv, til ham vil jeg give hele mit liv og min sang. Og synge du vil, om du kendte til den falske så jeg her synger.